Kommer du ikke hjem, så kan vi lige snakke det ordentligt igennem. Der er ikke noget at snakke om. Vi er done, Thomas. Jeg kommer ikke hjem. Og du skal ikke vide, hvor jeg er. Det er slut. Forstår du det? Forstår du det, Thomas? It just went so wrong. I'm sorry, David. I am. I'm so sorry. Can you forgive me? Please. David, I need to know that you forgive me. Er du gift? Ja, det er jeg. Eller, vi er lige blevet skilt. Som i. Lige nu, faktisk. Hvad er der sket? Han var ikke god for mig. Nå, Og så var han også voldelig mod mig. okay. Hold lige kæft. Nå, det er da godt, du kom væk fra ham. Du er sød. Pointen er, at kvindekroppen lige siden Adam og Eva er blevet set som noget skamfuldt. Noget, der skulle skjules og dækkes til. Vi har lært at føle skam over for vores menstruation og vores kropsbehåring. Og bryster og alt muligt andet, der egentlig bare er helt naturligt. Som om der var noget forkert ved vores krop. Bare fordi det er en kvindekrop. Så derfor synes jeg, at vi nu alle sammen skal smide overdelen. Så vi kan se lidt på os selv og på hinanden. Ja. Er det det her, du gerne vil have?